God eftermiddag, aften, morgen eller hvornår du sidder foran computeren. Det her er bare en kort lille vejledning i vores nye punkt på mailintra, der hedder indbakke, og det siger jo næsten sig selv. Men I kan se her, at hvis I logger på inde på forældreintra, skriver brugernavn, password, login, bliver I sendt videre til jeres hovedside, hvor der nu er kommet et punkt, som her er markeret med grønt, der hedder indbakke. Inde i indbakken, der vil alle mails, som bliver sendt til jer, også figurere. Der vil være en kopi af de mails, I modtager i jeres egen e-mail-adresse. Der vil også være en kopi af dem herinde. Og det vil så se ud som følgende, når I har klikket på indbakke, så har I de mailkopier repræsenteret, og I kan se hånden, den markerer, at jeg har trykket på pilen ned, og så bliver menupunktet foldet ud, og man kan læse sine mails. I er som altid velkommen til at skrive på ja@kjsuv.dk, hvis der skulle være nogle spørgsmål.